fordi han har taget den tunge. Nå ja. Skal han sgu da ikke gøre. Han laver han. Han tager pædofil. Og dræber moren. Hvad er det, der lige sket nu? Hvad? Prøv at kigge dig omkring. Vi vil have læst alle vores... Vi kom først. Vi skal dræbe dem på scenen. Hvad skal du? Ikke noget. Er der et toilet på bussen? Det glæder jeg mig godt nok til at benytte. Jeg har rigtig heftig tyndskid. Og så bare sådan, lad være med at lukke der. Også når man er derinde. Det er der. Det er ikke, jeg så det ikke. Jeg mulede ham lige. Ja, men han så det ikke. Så kan man ikke blive politianmeldt før? Jo, det blev færdighedskrænkelse, men jeg kører rundt i en fucking bus. Det er også sygt en lov, der hedder, du skal ikke vise mig noget. Jeg ved ikke, hvordan en røv ser ud. Jeg vil ikke se en røv. Hvordan kan det være en lov? Kan du ikke lige fortælle, hvad det er, vi skal nu her? Vi skal til Aalborg. Hvad skal vi i Aalborg? Vi skal drikke os fuld og spille i samme rækkefølge. Nice. Hvad er det for noget, vi skal spille til? Det er sådan noget, hvor vi har betalt 200 kroner hver for at komme op og så spille for 10 mennesker måske. Sygt. I sådan en kælder i Aalborg. Det er jo det, der er det fede ved at være rapper. Ja, altså, at man får lov til at opleve sådan nogle kæmpe chancer i livet. Ja, jeg glæder mig personligt rigtig meget til at stå og så bounce med min musik foran de der... Altså, trusser, der bare ryger om ørerne og... Altså, BH'er, der ryger. Der kommer ikke trusser, der kommer ikke piger. Nej, okay. Der kommer måske nogle drenge, der ser os. Det er jo sådan nogle ægte rapfans, der så kommer, du ved, og kommer... Nej, de kender os ikke. Nej, okay. Vi er totalt ukendte. Ja, men det bliver mega fedt, altså. Tror du? Hej Marvin. Glæder du dig? Peace. Sådan ser Storebælt så ud. Det er faktisk Karlsbroen, det her. Karlsbroen? Ja. Hvad laver du nu? Skriver tekst. Skriver tekst? Til hvad? Til vores plade. Sygt. Hey, prøv lige at tage fire fingre, ikke? Ja. Og så kører dem sådan op. Åh, oh, hvor den sød! Synes du ikke, min hund er sød? Nej. Hvad har du lyst til at gøre ved den? Slå den med et bordben. Shooter, hvorfor er det, Toge ikke kan sove? Fordi der er nogle hippier, der synger. Jeg er da fattig med et bodyguard. Det er idioter ud af vores turbus. Shooter, du skal spille nu. Jeg skal på nu, mand. Det er lige der. Klokken er fucking 21. Det har taget vold lang tid i busturen. Shooter, tag lige min taske. Og så Marvin. Er du klar på... Aalborg Festival, man. Der står fandme... Alkoholfri fest. Hvad står der? Hvad står der? Hjem igen, eller hvad? Man må sikkert ikke engang tage snitter. Nej. Så er det jo nederen, altså. Hvad så, Shurdua? På snitter. Jeg tror, Shurdua, han er sådan lidt sur. Jeg skulle indspille med min egen stil og en flow klar. Ja, min egen stil, så ikke blow mig. Jeg er ikke copycat, hvad en hockey mask. Bare et twisted sind, hvad min fucking cap. Tia, du er ikke de bedste MC, når du bejder tekst fra tekst til by. Og hvis du nede med det pis, ryger fede til det pis. De små rapper er jo vant til debuter, ikke også, Shooter? Og nu er jo så... Hun råber mit navn. Ja, hvem råber mit navn? Ja! Selvfølgelig gør vi det. Gør vi altid. Hvem var det, siger du? Hey, vi skal i fjernsyn. Hvad synes du om de koncerter? Det var nok en helt anden tid. Du har spillet noget mere. Men responsen var god. Ja. Ja. Det var nice. Det var nice, man. Det er godt, siger du. Skal I ind og se dem? Jo, I skal! We'll be right back.
super meget brun i hovedet. Hvad? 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 Nej! Jeg har en tilbage. Ja, giv dem til dem. Sidste flyer. Sådan. Ligger du ikke rigtig godt? Det gør jeg også. Kan I ikke fortælle mig, hvordan I har sovet i nat? Hvad synes I om at være superstjerner? Ja. Marvin, den vælter nu. Jeg er pæl for helvede. Men til alle de fucking pækker, der kalder mig idiot, når jeg bare kommer cyklende til skole. Hvad skal vi nu, Marvin? Fodren mad. Nu vil jeg gerne lige vise forskellen på Marvin og mig. Marvin, han køber... Denise. Ja, der køber jo så mærkevand her. Jeg tænker med, hvordan kan vi spare flest til Denise. Fuck, det var sygt. Denise, mag, Denise, mag. Damn fine booty, du har fundet der. Hun har fandme god stil, kan jeg se. Hun har lige sagt til ham, at hun ikke gad have sex i dag. Han er ked af det. Ja, han er i sorg. Hvad fanden er det? Men det ser helt forkert ud. Nå, det er jo bare et værktøj. Ja. Ja. Skål. Så skal vi jo tage på, Janus. Det skal vi nemlig lige præcis. Over for den store, store ryg. Det er jo ektion på scenen. Helt. Det gider jeg fandme ikke prøve igen. Vi skal også have Kræ med i vores dokumentar. Kræ, det er ham, der blev 17. seedet til Fight Night nemlig. Det er derfor, vi alle sammen kender ham. Han kom nemlig lige ikke med. Jeg kender mange her. Jeg er en lokal patriot. Jokes kan han op. Ja. Yeah.
Sjurdu og Rosa er så søde sammen. Nå. Du vil ikke forstå, det har du aldrig smagt. Pussesaft! Pussesaft og tissemand. Nå, jeg har lige stået og tisset, og tre politimænd gik forbi. Jeg er så kendt, at de tænkte, at det er Sjurdu, han må pisse, hvor han vil. Pisser bare en politimand i hovedet. Ja. 5 liter eller sådan noget. Det er fandme rart at komme af med. Og nu skal vi ind i bussen.